Stamcelleforskning er et rigtig spændende område, fordi at der sker rigtig mange ting inden for, kan man sige, inden for den udvikling. Og så det her med at høre det, altså lytte til det fra de mennesker, som har noget med det at gøre, det synes jeg er utrolig interessant. Det er et enormt spændende område, den der med kombinationen ikke af det videnskabelige og så kunsten. Jeg elsker kunst. Den store oplevelse i aften har selvfølgelig været at høre Kim, og så selvfølgelig det der med at få lov til at opleve en lille VR. Altså, virtual reality har altid været, synes jeg, enormt spændende. Og så det der stamceller, de er jo så smukke.